Det her er Shirin. Hun er 19 år gammel og kommer fra Kurdistan i Syrien. Hun kom til Danmark for 9 måneder siden, og her er hendes historie. En aften tilbage i år 2015 var hun på besøg hos sine venner i byen Kobani. Jeg lå tilbage i huset som den eneste overlevende. Først efter 2 timer tog jeg rejse mig. Alle mine venner var døde. Nu sidder jeg her i denne sal og fortæller min historie til jer. چوب کارن ویدره خواندن خواه بر دوام بکن، این وکل ویدره ام طلاب ام ولاته خود دیر کتن، ام هات نویده مجتمع کی نیا سرمه، ثقافت کی نیا سرمه، این و دسپی کاوی هگر مکارن نزدیکی وی مجتمع هنر دبن، ثقافت آوی ده، دتش تنه یک جه ثقافت کلتوا یک جه مجتمع سامفون، دوی پنابر ما ویدره این و لغت عولی بعلمن جيربن مدرسة دا جهاتي بن جبر حتى ام لغاتي نظرن ام نزيق ثقافته ومجتمع دانمارك نابن وجا نقطة اولي انو ام بكارن خورد بكن لغاتي دا جبر طموحي ما المستقبل انو البيدري انو ام بكارن جامعة خابر دوام بكن ام بكارن هرنا نيف طلابي دانماركي دا مزماني خورد بكن Prøv at forestil dig, at du kommer fra et land, hvor du universitetsunderviser eller menneskerettighedsadvokat. Du er veltalende, og alle ved, at du er intelligent,
kommer til Danmark og skal starte helt forfra. Lige en ting til at starte med. Her i Danmark, der sidder vi. Vi sidder ikke på gulvet. Nej. Vi sidder på stole. Kan vi lige få nogen ind? Kursi, kursi. Ja, sådan. Det er noget bedre. Det er rigtig godt, I er her. Vi skal sørge for, at I får lært dansk i en fart, fordi der bliver skåret på tolkene både i folkeskolen og på sygehusene. Men bare rolig, I er i rigtig gode hænder. Jeg har lige været på kursus, og jeg har lært om de allernyeste pædagogiske teknikker. Der er både giraffesprog, giraffe language. Og så undrer jeg sikkert, hvor der er et ræb. Men det er fordi, jeg har lært, at det er godt lige at få sådan lidt bevægelse. Bevægelse ind i undervisningen. Og jeg må også lov til sådan lige at se på det i helikopterperspektiv. Så det første, vi starter med, det er de danske vokaler. Æ, Ø og Å. Æ, Ø og Å. Det er de essentielle lyde i det danske sprog, og vi starter med skide godt. Jeg har den næsten. Og så går vi videre til ja, og så man har Please, bye, you let's take a cake, I can't embarrass this man.
husk at lære Jeg har betalt 60.000 danske kroner for at rejse fra Eritrea til Danmark. Jeg går fra Somalia fly i Danmark. Jeg går fra Exakvid i Marokko. Jeg har familie sammen med min far. Jeg bor nu i Birkebakke opad. Jeg hedder Ben. Jeg er lastbilchauffør.
med, så fragter jeg kreatur fra Moskva til Herning. Omvendt fra Herning til Moskva. Men nu er jeg begyndt at hjælpe mennesker sammen med min makker, Werner. Det er vel ikke nogen skam at have gang i en lille overskudsforretning, når man nu også synes, at man hjælper mennesker. Og skide ved ham, der bryder et par i stykket, hva'? Er vi klar, Werner? Jo, det er vi da. Jeg tænker, hvis du nu kommer herom og tager imod penge, ja, så åbner jeg fasten her. Ja, kom bare for helvede! Ja, tak! Ja, hurtigt, hurtigt! Kom nu. Ja, det er fint, 10.000. Ja, 7.000, det er okay, det er okay. Hey. Mozart, han har skrevet en rap på arabisk. Jeg kunne have valgt at skrive om nogle af de her forfærdelige ting, som han har oplevet. I stedet så har han valgt at skrive om kærlighed til en pige. هو الشاهد الوحيد علينا لما ضميتك ما توقعت من الانسان من قلبي حبيت من سنين راح تكسبني راح تدخل بس راح تلبس شكاكين انا عقلي من قلب
في لأنه قلبي مهول وما عم تاني حتى إلا حتى صير مشهول تعزاتي كتير من بعدك بس هلا راح تساكي راح أدعس على قلبي إذا فكم يمي هو أكي بدي كبك وكب كل ذكرياتي معاكي لتفكريني إذا خنتيني راح ضلني أنا أستناكي روحي لبت الدنيا كنا ميت الخوفي ما حتشوفي ما حتلاقي شب إذا يخاف عليكي من الخوفي تركتك ومشيت لا أتعايش مع هالبشر إنسان وحيد هذا أنا بالمختصر روتين ممل بكره مثل يلي بعده وبعده مثل بعده ما حدا عم يبدو بعده عالم من الخيانة بجميع الأشكال شفت الخاين بالكذاب بالنصاب بالمحتال بالماضي كان الفوق اليوم خطف حبيبتي لو لا تسألني كيف صار هاي دونت نو مرت سنين وأنا عم بحاول أنسى أنسى يلي صار ولا على قلبي ينسى يوم من الأيام اتعرفت على صبية حاولت أسي قلبي ولو واحد بالمية تعلقوا فيا وصرت كل يوم حبها أكثر صرت خاف إنه ناقص قصة الماضي تتكرر نسيني قدرت تملالي عيني كلامي هذا إلك بعرف عم تسمعيني لما تقول بتطلع مني شبابك بعد اللهوف لما بتقولي اللي بحبك بصير عليكي ملهوف انت هدية من ربي انا بدي داركي لو تطل بحياتي انا بدي اعطيكي وقفي جنبي لما كنت مكسور مهما بدي اوصف فيكي ما راح تكفي الاسطور انت الانسانة يلي غيرتي الكون وجودك بحياتي غنى فيا طعم ولون يا ابيض انسانة انا عرفتها بحياتي انا بدي صوم الوقت من هلا لما معي كلامي عايش بعالم ثاني خلاني كنت جني وانا واقف بمكاني يا وانا واقف بمكاني يا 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 وانا واقف بمكاني Buddy Holly, Randers, 2018. We'll be right back.
حيوان. Båd mod Europa 2015. Alene i 2015 var der 760.000 flygtninge mod Europa. 3.406 personer døde på havet. De sidste 3 år har over 10.000 mennesker mistet livet til søs. Der var en dreng og en pige. En dreng og en pige. Forelskede det var de kun lige. Var de kun lige. Men da han kom hjem til mor og far, åbnede de døren. Skør. Vi ønsker jo ikke en perker i vores.
hos os. For hun spiser ikke pølse og heller ikke flæsk. Går altid med tørklæde, derhjemme får hun tæsk. Nyt lem, der arbejder, så det skal lige passes, ikke? Og det første dag i dag, jeg skulle se, at det er ved at... Ja, jeg er ved at komme lidt for sent. Snak til, ikke? Undskyld mig, hvad er det for en tid at komme på? Ja, det må du undskylde. Ja, det var lige til tiden da. Men ved du hvad? Ja, hvad så? Jeg har trøflerne. Har du trøflerne? Ja, ja. Ja, værsgo. Hvad hedder Svend? Ralle. Ralle? Ja, ja. Det var sgu da et sjovt navn. Nå. Jeg smager lige for. Du har været på noget kursus og noget, ikke? Jo, jo. Jeg er på lang kursus. Jeg er fandme... Ja, sørme. Jeg er sørme glad for, at jeg er blevet færdig med det. Fordi det hang mig langt ud af halsen. Jo, det. Det var alt for langt. Hvor langt var det? 2 uger. 2 uger? Ja, ja. Så de ikke lavede om? Nej. Okay. Men tror du er klar til det her? Ja, ja, ja. Helt klar? Ja, det er. Hvad er reglen så? Altså... Der er jo én regel for at komme ind i Danmark, og det er jo bare, at smid tørklæde, ja, det er rigtigt. Og så kan du komme ind. Ja, det er rigtigt, chef. Én regel. Ja, selvfølgelig. Tror du, du kan huske den? Ja, det skal jeg. Det tænker jeg også, du skal. Okay? Ja, ja. Godt. Så er du klar? Ja, ja, selvfølgelig. Godt. Og så nu viser jeg lige første ting, du skal lære. Det her. Det er så folk kan se grænsen, den er åben. Nå! Ja, ja. Men prøv at høre her. Er det mig, der skal tage første? Det kommer du i hvert fald til. Så jeg må tage første? Ja, du siger jo, du er klar. Ja, ja, det er jeg. Det er godt, kør. Ja. Ah, fed. Nummer 1.
tørklæde. Du skal tage dit tørklæde af. Der. Tørklæde af. Ind i Danmark. Det er ret. Ind i Danmark. Tørklæde af. Rundt om armen. Ind i Danmark. Hvis jeg tager det rundt om armen, så må jeg gerne komme ind. Ja, ja. Ja, det er seriøst. Ja, ja. Ja, lige præcis. Nå. Ja, ja. Velkommen. Måske lige overgivet nok. Ja, okay. Det er okay, at du er klar og sådan noget, men jeg tager lige den næste, så kan du lige falde lidt ned igen. Ja, okay. Okay? Ja, ja, det er jo godt. Nummer to! Hej! Hej, hej! Smid dig bare igennem! Ja, ja. Var det god tur? Ja, det var god tur. Hvad drej? Nå, okay. Ja, det kan anbefale. Hvad så? Men det er simpelthen bare fordi, jeg kan mærke, at jeg bliver simpelthen bare usikker. Usikker? Hvad bliver du usikker på? Hun er fuld maskeret. Hvorfor må hun gå ind? Der er én regel. Ja. Og den er? Ingen... Nå... Havde hun tørklæde på? Ingen tørklæde. Det var en hat. Det regner i Danmark. Ja, ja. Ikke? Jo. Godt. Jeg er klar, huset. Tak. Ja. Nummer 18! Stop! Stop! Der stopper du, sagde jeg! Prøv at høre her. Du har ikke tørklæde, du må gerne gå ind. Du har et tørklæde, det skal du så tage af, og så må du gerne gå ind. Præcis. Jeg kan mærke. Jeg ved ikke, om man skal beskrive det, som om man bliver ked af det eller vred. Jeg må håbe ikke ked af det her ved grænsen. Nej. Nå, det var godt. Hvad så? Hvad er problemet? Det er bare fordi, at det er et ugers kursus. Den har kun lært, at der kom én ind ad gangen. Der er to. Ja. Og nogle gange er den helt busfuld, altså. Det må du fandme tage. Jeg tager. Ja. Nu viser jeg dig. Nu holder du lige øje, kammerat. Hvordan 30 års erfaring, det duer. Prøv at høre her. Du har ikke noget tørklæde på. Du er rigtig velkommen. Du har tørklæde på. Du skal tage det af, og så må du gå derind. Nej. Hvis du ikke tager tørklæde af, så kan du ikke komme ind. Nej, jeg skal ikke tage tørklæde af. Så kan I ikke komme ind. Så må jeg bede jer om at gå. Ja. Kom ind. Er det okay? Hvad så? Jeg har været der siden kl. 10. Ja. Øjeblik! Du må lige vente, til du bliver råbt op, ikke? Ja, kl. 10. Ja, vi skal være helt til 2. Ja. Men er det så... Skal jeg trøfle den så? Vi tager lige en mere. Og så er der trøfler. Okay? Okay? Ja, ja. Godt. Du kører bare. Jeg skal se, hvad du er til. Ja. Ja, undskyld. Nummer 10! Prøv lige igen. Jeg sagde nummer 10! Ja, der bliver så ingen chance for hende, når hun løber igennem. Der tror jeg lige, at jeg siger stop her engang. Så stopper du der. Perfekt. Det var flot. Ja, okay. Der sker noget helt sindssygt der. Hvad sker der? Hvad helvede er det, du har i håret? Har vi gjort dig? Se. Ja? Det er ikke for min tid. Det er det. Må jeg lige se en gang. Har du lige fået dem lavet? Nå. Det er noget med det der tørklæde der. Kan du ikke bare tage det af? Nej, det går i stykker. Går det i stykker? Så svært. Er det nu? Ja. Så lige vise dig noget.
Prøv lige at se her. Nu får du den første rigtige opgave. Nu går du lige grænsen. Deroppe, ja. Præcis. Så tager vi lige grænsen med. Der er ikke nogen, der skal rende over, mens vi holder pause. Uanset hvor vi kommer fra, er vi alle mennesker af kød og blod, med drømme for livet. Herinde er vi 17 forskellige nationer, og vi er i det her fællesskab kommet frem til, at vi er her for én fælles ting, et fælles Danmark. I Danmark får man et flag. I Danmark gør man, hvad man vil. I Danmark er det svært at lære sproget. I Danmark er det svært at få venner. I Danmark er folk meget ens. I Danmark er politiet venlige. I Danmark er der rent. I Danmark sidder man alene i bussen. I Danmark er der varmt. I Danmark er der sikkert. Sender min bedstemor på plejehjem. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg ud, hvorfra min verden går. Du danske sprog, du er min moderstemme. Så sødt velsignet